Et sygdomsforløb er hårdt for alle at komme igennem, men for et ungt menneske kan konsekvenserne være endnu mere uoverskuelige. Det går ud over skolen og det sociale liv. Nu skal vi møde Anders Lund, som har mærket det på egen krop. Et godt billede her. Sådan lidt Buddha møder Alfons Åberg. Anders havde kæreste, passede sit arbejde og gik i byen med vennerne. Men noget kom til at ændre hans liv radikalt. I lang tid følte han sig sløj og træt og søgte derfor læge. Lægen henviste ham straks til Herlev sygehus, hvor han skulle møde op dagen efter. Sov ikke overhovedet den nat. Og var nok også lidt slukket, da jeg kom ud på Herlev kl. 8. Og blev mødt af min overlæge, som sagde, at Anders, du har kræft. Og nu skal vi lige finde ud af, hvad det er for en type. Vi møder i dag Anders 4 år efter dommen. Vi befinder os på Rigshospitalets nye café for sygdomsramte unge. Der er en ny Playstation her. Har den fortalt, at der er unge med kræft? Anders blev diagnosticeret med leukemi, en dom, som mange frygter. Når man hører kræft, har man tendens til at tænke dødsdom. Eller i hvert fald noget, der minder om det. Efter Anders får stillet diagnosen, går det stærkt. Han kommer i antibiotisk behandling, og kun få dage efter starter kemokuren. Så bryder helvede løs, så at sige. Så kommer alle bivirkningerne, som enten kan gå fra det milde med kriblen i fingrene, til det lidt mere alvorlige, hvor slimhinderne i munden går i stykker, så du ikke kan åbne munden eller spise, eller tilsvarende i øjnene, så du ikke kan åbne øjnene. Men det er ikke rart at gå rundt med hårtotter her og der, og ikke nogen øjenbryn, og ikke nogen øjenvipper, og i virkeligheden ingen hårvækst overhovedet. En så alvorlig sygdom som leukemi rammer ikke bare den syge, men også de pårørende. Det slog hårdt, men det gjorde det jo på hele familien. Men det er ikke noget, man kan forberede sig på overhovedet på nogen måde, så det var ubehageligt. Når Anders er stabil, får han lov til at komme hjem, men det kræver specielle hensyn fra hele familien. Jeg måtte ikke have nogen potteplanter på mit værelse, jeg måtte ikke have støv, jeg måtte ikke have noget som helst, fordi der var infektionsrisiko i det. Så jeg kunne være derhjemme, eller på hospitalet, i 1,5 år, og det er træls. Det er lidt svært. Det er det. Nå. Efter 2 års kemobehandlinger bliver Anders erklæret symptomfri. Han skal stadig til kontrolbesøg, men som udgangspunkt kan han opføre sig som alle andre unge mennesker igen. Det var en fest. Det var simpelthen... Ej, kæft, det var... men så kunne jeg jo det hele igen. Han har jo taklet det bedre, end jeg tror, jeg ville kunne. Eller jeg tror ikke, jeg kender nogen, der ville kunne klare det så godt, som han gjorde det. Anders er i dag lykkelig for at være symptomfri, men han synes, der manglede noget under sygdomsforløbet. Hold kæft. Man stod i virkeligheden meget alene i forhold til andre kræftpatienter, som brystkræft, eller som selv leverkræft, eller tarmkræft. Alle de her, de har en eller anden form for netværk, som man kan sådan støtte sig op af, og det havde unge bare ikke. Derfor har Anders været med i opstartsfasen af Drivkraften. Det er et netværk for unge med kræft, hvor man kan snakke sammen om sygdommen. Netværket er involveret i støttearrangementer, og har blandt andet været med til at starte caféen for sygdomsramte unge på Rigshospitalet. 3 dage efter, ikke? Så alle sådan nogle ting fandt vi på derinde. Vi har også spillet basketball og sådan noget med... Anders understreger, hvor vigtigt det er at møde ligesindede. Det var svært for mange at forstå, hvor det var, jeg var. Fordi de kan jo selvfølgelig tale med mig om det, og høre, hvordan jeg har det. Men det var først, da jeg kom ind i Drivkraften, at jeg fik sat ordentligt ord på, hvordan jeg havde det, og fandt ud af, at jeg ikke var den eneste. Anders er i dag kontaktperson i Drivkraften, og hans telefon vil altid være åben for unge med kræft.